så, inden du ser den video her, så klik på abonner og klik på klokken. Så kan du simpelthen dukke op, ligesom ham her. Han har gjort det. Så prøv at hoppe ind og gøre det, så kan det være, at du bliver vist i næste video. Og let's get this video started. Ikke nu. Okay. Det her det der simpelthen sker, det er, at i dag der laver vi noget sindssygt. Alt det her sushi, hvor mange stykker er der, Max? 136. Det her, det er 100 sushi channels. Vi skal spise. Åh, det larmer det der, og vi skal spise alt sammen. Ja, men der var mere end 100. Ja, det er især også plus. Jeg tager en taste. Og Max, det her er dit sushi, og det her er vores. Ja. Hvad laver du, Anton? Men jeg gider ikke kun af det der. Nå. Anton, han har seriøst pladet så langt, som vi kunne lave den her video, Anton. Ikke rigtigt? Jo, men jeg får fucking ingen sushi. Jeg elsker sådan her videoer, for så er det bare alt, hvad du kan med. Hvorfor er det, du ellers spiser? Sorry, jeg var fucking sulten. I kan lige se, det vi er ude og købe det her sushi her. Er I klar til at sushi, drenge? Jeg er så klar. Jeg er mega sulten. Jeg har kun fået én lille pølse i dag. Altså, en lille pølse. Ej, okay. Så det er sushi. Det var fedt. Hvad er det, du har fået likes på, Tony? Jeg har fået likes på mit billede. Hvorfor er det, du har lagt det der op? I kan swipe op, eller hoppe ned i beskrivelsen. Der er link til min video. Enough. We are free people. Three, two times. Let's hold up. We are hungry. Hvor meget er det til? 8 personer. Hvad laver du? Hvor mange stykker tror du kan spise? 40. Jamen, vi skal spise 100. Se, var det min far lige lagde billedet. Det her billede. Så var der æder med momse. Så, ja. 1000 kroner for alt det her. Mm. Og det er simpelthen det, der skal til, hver gang vi skal blive mætte. Hvor meget har du bestemt, Max? Halvdelen her. Du har også en far. Vi spiser meget med min familie. Max og min far har faktisk fødselsdag samme dag. Mm. Boys! Skal vi komme i gang, eller hvad? Okay, vi spiser hurtigt til at starte, ikke? Nej, vi chiller lige lidt. 3, 2, 1, 1 fyr! Okay, okay. Nej, Max, det må du. Nej, Max, du skal det. Åh, det er godt det her. 20! Så godt! 20! Fuck, det er godt. Det smager virkelig godt. Prøv at sige sådan her. Nej, Max. Din er derovre. Hvor er den gode, den er 20? Hvor er du god? Nej, Max. For Max, hvad er det? Jeg er sulten. Ja. Men det er jo kun os to, der er på formlingen. Så kan jeg finde på at få at sulte. Vi er i min lejlighed, og... Ja, jeg må godt spise. Du må godt spise, Max. Ja! Ja, okay. Hvor mange har vi egentlig spist indtil videre? En. Og drenge, det er vigtigt, at vi går ikke ind for madspil, så alt skal spises. Hør. Apropos hør, kan vi ikke lige høre noget japansk musik, når vi sidder og chiller der? Jo, knipser, så kommer det på. Chiller. Føl den dans lige, Max. Åh. Jeg er faktisk allerede lidt mæt. Kom med. Jeg stresser bare, fordi jeg gerne vil have smag i hele. Da jeg søgte på den der sushi challenge, der kom der en video frem. Og den video vil jeg demonstrere nu. Hvad? Jeg ved ikke, om I kender de her videoer. Hvad fuck? Hvad er det sted? Jeg kender godt de der videoer der. Det er sådan noget der ASMR, hvad hedder det? Hvor man godt kan lide at høre på folk, der smasker og spiser mad. Eller... Må du besøge ned? Okay, der skal vi lige lave wasabi challenge. Nej. Jo. Den der har ikke smag. Du er en kylling. Ingefær. Det er faktisk godt. Føler jeg næsten allerede, at vi har spist det alle sammen. Hvorfor bliver det så akavet stille? Går det egentlig godt med din far, Max? Jo, han har ret mange lever på tiden. Jeg ser ham ikke stadig? Nej. Jeg så faktisk med hans far i går. Ude på motorvejen. Hvorfor står han nu på motorvejen? Han står derude, så blaffer han. Der var der sådan nogle mennesker, der samlede ham op. Det er en stor mig. Jeg samlede ham op. Nå, men drenge, bud! Fuck, hvor vi hygger! Vi laver lige en lille challenge, og ser om der kan drikke mere soja lige nu. Soja? No, no. Jeg skulle lige sige, at det kan jeg. Der knækker mig. Så må daddy tage den igen! Ja, det er faktisk rigtig klamt. Kan vi ikke lige forklare, hvilken sushi er det, vi har fået? Maki-rulle. Laks. Det er en inside out. Det er bare laks. Det er Max's sushi. Ja, Max. Det er Maki-rulle. Ja. Jeg har ikke forstand på det, men Anton har styr på det. Han er jo skraldemand og ved alt i hele verden. Ja. Hvor meget kan en blåval føde om året? 30 unger. Så det, jeg siger, Anton, han ved alt. Okay. Så er der to på én gang. Spis det. Når man kigger på Max's ansigt, forstår man lige pludselig, hvorfor han så gerne vil være med i den her video. Hvad er det med blåval, ikke? Når de kommer, så kommer de op til, hvad hedder det, 2 tons sæd i vandet. Hvorfor er det, du ved det? Kan du huske engang, hvor jeg lader blåval lyde? Hvad
vi skal altså passe på, man ikke spiser for hurtigt. Ellers er det ud og knække sig. Ja. Vi skal spise det op. 100% der er mange af jer, der sidder derude. Jeg har lyst til sushi. Så gå ind og bestil noget sushi nu. Fordi I kan faktisk hoppe ind og bestille sushi på... Nu tror folk, jeg har fået penge for at lave det. Nej, jeg er ikke. Vi har betalt alt selv. Det var for sjov. Men hop ind og spise noget sushi, hvis det er det, I vil. Jamen. Internet glider op. Prøv lige at slå med. Man skal aldrig spise de der haler, der, vel? Ja. Kan man spise det hele? Ja. Ja. Og fingre. Det tror jeg mange gange. Jo. Hvorfor har du smidt dyne ud? Det er fordi, jeg ikke kan lide dem. Jeg kan rigtig godt lide sushi. Skal vi lige trække for maden? Jeg har noget, vi kan tage på. Hvad er det? Hvad er det der? Det er også en bro. Hvad? Hver gang man skal bede, så begynder den. Men nu spiser vi sushi. Så bliver der mad, Rufa. Ja, det er dejligt. Hvor mange er der tilbage? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 20, 29, 34 er der tilbage. Tror du, der er mere? Det er mere. Magulla la hula lidsala. Luria halikra. Hula hula. Det er til, at stolen laver sådan en lyd her. Er det de der T-series? Det er godt, Anton, men vi sidder bare sådan nogle her, der er i gang med at lave en challenge, hvor vi skal sidde og spise. Jeg slap af, mand. Altså, folk går altid om op, hvis vi ikke klarer den jo. Det var dig, der var mest sulten, så du skal spise mest. Jeg skal spise dobbelt så meget som mig. Der er 51. Tilbage? Ja. One down. Oh yeah. Five more to go. Ja. The copyright 20. Max, du spiser dig igennem, hva'? Det gør jeg i hvert fald. Er det fordi, du er en stor dreng, Max? Jeg har brug for det. Hvem ringer? Shit. Hvorfor er der hele tiden folk, der ringer til dig? Fordi folk har mit nummer. Jeg bliver helt stoppet med at ringe til mig. Så sig det til. Tror du godt, jeg skal have en pause? Hvad sker der? Tror jeg ikke, hvis du bruger det. Ja, sådan. Det var lige Olfert, lige er død. Hvad? Hvem er lige død? Olfert. Nej, spis den derovre. Jeg skal dig, Max. Du kommer bare med sådan en her. Men det kan jeg ikke nå den. Ja. Der var vi at købe sushi fra, ikke? Ja. Det var en historie om, at du har fået lidt dårlig mave. Hvorfor er det, du siger det? Det kunne bare være en anden del af videoen. Men hvad sker der nu, der, hvis man spiser ulækker sushi, man får dårlig mave, altså, det er for gammel fisk? Han kunne heller ikke dansk ham mere. Jamen, jeg kommer der tit. Ej, oh, nej, nej! Pause. Hvad laver du, Twain? Det ved jeg ikke. Du ved ikke, hvad du laver. Gutter, hvorfor er vi ikke dem herinde? Vi har fået sådan nogle chips, men lige nu holder vi lige pause. Og normalt plejer man faktisk ikke filme, når man holder pause, men vi vil gerne filme vores pause. Man får ikke det her med. Hvad er det der? Det er vand. Hvad er det? Det er vand. Har I nogensinde prøvet det her på tungen, den her? Og så ser jeg, der er sat. Hvad laver du, Twain? Jeg piger. Den skal jo ikke spise. Prøv at give, hvor mange vi har tilbage. Klarer vi den? Jeg må bare sige, at vi så dør, ikke? Så håber jeg, at I hopper ind og ser min lyste video på tunnelen. Jeg er så nævnt væk. Good up! Round number 2! I skal tælle ned sammen med mig. 3, 2, 1. Fyr lys! I gik godt nok hurtigere til den sidste, vil jeg lige sige. Ja. Yeah. Nej! Død den der, Max? Ja. Var den ikke død nu? Nå, den lavede til. Okay, jeg får faktisk forstået. Jeg får det faktisk dårligt nu. Gør det. Jeg er lidt spidt mere. Jeg er færdig. Nej, du er ikke. Jo. No. Så er du tabt. Det, man vinder det ikke noget. Der, det skal vi lige klare med Max. Max, han var den eneste, der tænkte rundt. Respekt, Max, for du er den tykkeste, der sidder her. Du er lidt syg, Max. Bare lad mig spise. Prøv. Tak. Tak for hvad? Ja. Har du ikke mere, Max? Jo, Max kan altid. Altså, så kan man så spørge, hvad kunne man ellers bruge sine 1000 kroner på? Husløg. Bare en med i Afrika. Husløg! Er du okay? Nej, jeg er ikke godt af det. Hvad med den der wasabi-channels der? Jeg har ikke købt den om. Hvad? Jeg har ikke købt den om. Hvorfor kigger han sådan sådan på mig? Kan du ikke spise mere? Jeg kan ikke spise mere. Jamen så er vi døde. Jeg tager den her. Der er 17 tilbage. Vi har spist over 100. Oh! Vi kan altid være. Oh, ja. Vi kan ikke. Oh! Nej, jo. Oh! Ja. Nej, jeg kender ikke, om du spiser så voldsomt som mig. Husk at drikke mere vand derude. Kan vi ikke sige, at vi tager en til hver, og så prøver vi alt, hvad vi overhovedet kan? Dips for den med laks. Oh. Det var 20's. Jeg kan ikke mere, jeg kan ikke mere, jeg kan ikke mere. Jamen, vi skal brække dig på din egen tallerken. Tak.
Claus. Nej, jeg skal ikke være her mere. Hvad? Jeg er ikke mere med. Boys! Ja? Jeg tror, vi fik det lidt dårligt, så vi ikke kunne spise mere. Det er i hvert fald at spise over nogle stykker. Tag det ind til. Vi er ude til hvad? Vi har klaret challengen. Vi har spist over 100 sushi. Og prøv at høre her. Jeg har så ondt i min mave. Hvad siger du, Max? Gravide kvinder må ikke spise rå fisk. Husk det. Bare lige sluk det der copyright. Gå! Nej, vi går nu. Ja, jeg smutter også. Ja, så lige den her. Jeg skal ud og spise. Hvad tager du ned? Prøv at, så er det daddy back. Daddy the D. Daddy the motherfucker. Daddy the one. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi at du så med. Husk at smide et like. Og så kan du abonnere eller klikke på klokken. Du kan blive vist ligesom ham her. Hvis du abonnerer og klikker på klokken. I hvert fald mange gange tak, hvis vi kan spise sushi. Måske, så får vi spist det her. Godt, vi ses ikke her. Okay. Vi ses. Like. Hej.